Så har vi jo tradition for at give ordet til en studerende, og det er faktisk for mig faktisk højdepunktet på i dag, det er, at en af jer får lov til at fortælle om, hvordan det er gået. Og i år, der har I selv peget på en gut, der hedder Dennis Fristrup Simonsen. Jeg har mødt ham lige før, han virker til at være en frisk fyr. Og han hedder jo faktisk Kan med og læge nu. Så skal vi ikke give Dennis en stor hånd, og så beder jeg ham om at komme herop. Det passer. Ja, allerførst et kæmpestort tillykke til alle sammen. Tillykke til familier og pårørende, der også er her i dag. Derudover en stor tak for, at I, kandidaterne, har udvist mig den tillid og den ære, det også er at skulle repræsentere jer i dag. Jeg husker tydeligt den allerførste dag på studiet, og jeg kan huske, hvordan jeg tog afsted til Aarhus Universitet med sommerfugle i maven, begejstring og en følelse af spænding og utålmodighed, som man næsten kun kan sammenligne med den, jeg havde dengang jeg var barn og ventede på juleaften. Jeg husker så tydeligt, hvordan alle nye medicinstuderende stod pakket sammen i forhallen til stakladen, og hvordan vi indgående kiggede på hinanden, og at vi alle sammen lignede store spørgsmålstegn. Men også, at alle sammen så nøjagtigt lige så begejstrede og spændte ud. Mens vi stod der, så blev dørene til stakladen gang på gang åbnet, og en efter en blev vi nye medicinstuderende lukket ind. Jeg selv stod ret langt tilbage i køen og tænkte og spekulerede som vanvittigt på, hvad der måtte foregik bag de her lukkede døre. Det hele var omgivet af mystik, en slags optagelsesritual. Da jeg langt om længe blev lukket ind, blev jeg modtaget af hele flokken af tutorer, der alle var iført operationsmasker og operationstøj, og der var et kort øjeblik helt stille. Pludselig var der en, der udbrød. Det blev en dreng! Og der bredte sig en jubel og en klappen gennem hele salen. Og det var jo simpelthen en fantastisk modtagelse, man som ny studerende fik. Man var nu født som medicinstuderende, og dermed optaget i, hvad der skulle vise sig at være et helt særligt fællesskab. Allerede fra begyndelsen skulle der tilegnes et kæmpe pensum. I første omgang i anatomi, hvor man tilnærmelsesvis skulle lære et helt nyt sprog. Vi lærte, hvad det vil sige at terpe. Vi fik også udleveret en såkaldt overspringsliste, der hurtigt kunne blive ens allerbedste ven. For det betød, at der indimellem måtte springes et par ord eller fem over. Jeg sad ofte med fornemmelsen af, at mit hoved det var ved at eksplodere, og samtidig indtryk af, at hvis der skulle proppes mere ny viden ind, så måtte der nødvendigvis være noget andet, der røg ud. Og så ventede jeg ellers bare på, at jeg skulle glemme, hvordan man børster tænder, eller vasker tøj, eller noget lignende. Og det skete så heldigvis ikke. Som medicinstuderende er der mange højst besynderlige ting, som hurtigt bliver hverdag. Og man finder ud af, at man adskiller sig stort set fra alle andre typer af universitetsstuderende. Vi fik for eksempel en af de allerførste dage, som led i vores anatomiundervisning, udleveret en såkaldt knoglekasse. Med skelettet er vist nok en inder. Og jeg kan huske, hvordan jeg havde lidt af et forklaringsproblem. Første gang, jeg havde besøgt min kæreste, som læste psykologi, og hun spurgte til, hvad det var for en mærkelig kasse, jeg havde gemt under sengen. Og så stod jeg jo lidt og svarede, så det eneste, jeg jo egentlig kunne svare til det spørgsmål, nemlig, at det jo altså var de jordiske rester af en indisk kvinde. Og min kæreste, hun blev fuldstændig lige bleg i hovedet. Og ja, men hun nåede heldigvis ikke at løbe skrigende væk, og vi er jo sammen den dag i dag. Jeg husker desuden en helt almindelig onsdag morgen, hvor min læsemakker i biokemiundervisningen mødte op og skulle indtage ret store mængder vodka. Og jeg skulle tage blodprøver på ham. Alt sammen gjort med den allerstørste selvfølgelighed. Det tror jeg alligevel ikke, der sker særlig mange andre steder. Udfordringer er der rigeligt af på studiet. Både i form af det rent faglige som biokemi eller fysiologi, hvor vi gang på gang har måttet sætte os med oprejst pande og lære stoffet. Jeg husker også møde med min allerførste patient på tredje semesters klinikophold, som en helt ny kategori af udfordringer. At få optaget min allerførste journal skulle nemlig vise sig at blive et større projekt. Patienten var en ældre herre, der nogle år forinden havde fået en blodprop i hjernen.
og derfor havde ekspressiv afasi. Det vil sige, at han havde meget svært ved at finde ord, og dermed at udtrykke, hvorfor han i det hele taget var kommet i skadestuen. Kort sagt, udfordringer fra dag 1. Jeg kan ikke huske, hvilket problem han kom med, og jeg er heller ikke sikker på, at jeg sådan helt fandt ud af det dengang. Men heldigvis kan jeg så bruge den her erfaring senere hen i arbejde med andre lignende patienter. Man må sige om de medicinstuderende, at de er udtalt passionerede og engagerede i både studiet og i fællesskabet omkring det. Og for at nævne nogle eksempler, så er der jo festforeningen Nobilicus, der gør et enormt stort arbejde i fredag efter fredag at arrangere fredagsbar, og derudover står for at afholde den årlige kapsalads. Det er kort sagt en avanceret ølstafet med indbygget rotur over Universitetssøen. Kapsalasen er voldsomt populær, og sidst var der vist i omegnen af 30.000-35.000 tilskuere, primært i form af studerende. Som vigtig tilføjelse, så skal det selvfølgelig nævnes, at medicin i år genvandt det gyldne bækken. Det kan vi leve et højt på det næste år. Ja, derudover så kan man også se det her engagement og fællesskab i den årlige medicinerrevy og alle de mange forskellige studenterforeninger, der kan tilbyde noget for enhver smag. Jeg nævner i flæng IMCC for de rejselystne, Foreningen af Danske Lægestuderende, Idrætsmedicinergruppen, Selskab for Medicinsk Studenterforskning, jeg selv, countrymedicinerne. Der mødes for at høre country og old school bluegrass. Alle specialer er mere eller mindre repræsenteret i studenterforeninger, og der bliver kort sagt gjort en hel masse, der bidrager til, at man som studerende føler sig velkommen og inkluderet i det her særlige fællesskab. Der har desuden også her på det sidste 12. semester været en imponerende opbakning for alle de nye kandidater til at hjælpe hinanden via en Facebook-gruppe med gode råd til eksamenslæsningen, noter og blandt andet links til at repetere stoffet online. Det har været en virkelig stor hjælp, at vi har kunnet finde støtte hos hinanden. Den slags samarbejde kan man kun glæde sig over, da det jo vidner om, hvilke gode kollegaer man som ny læge får. Ja, og nu står vi så her. Vi klarede det, og vi er nyuddannede læger. Eller næsten. Lige om lidt. Vi står på tærsken til resten af vores liv, og et uden tvivl spændende og fascinerende arbejdsliv. Det er kulminationen på 6, 7, måske 8 års studieaktivitet og uden tvivl en kraftpræstation. Så der er noget at være stolt af. Især bliver jeg selv stolt, når jeg ser på de andre kandidater og sammenligner mig med dem. For ærligt talt, så er der rigtig mange, jeg ser op til. Og jeg ved, at skulle man blive syg, så vil man være garanteret den allerbedste behandling fra deres side. Følelsen af at stå her i dag er overvældende og surrealistisk. Det er faktisk svært at forholde sig til overgangen fra studerende til at have den nye identitet som læge. Jeg har i hvert fald selv været nødt til at gense billederne fra dagen for embedseksamen igen og igen, for at overbevise mig selv om, at den er god nok. Du er læge. Ja, der er så ufattelig mange, der fortjener en tak i dag. Tak til Aarhus Universitet, dekanen, studielederen og ikke mindst underviserne for at uddanne os og levere de her fantastiske uddannelsesrammer. Tak til de andre kandidater for venskab og opbakning og for at have gjort studiet til en fornøjelse. Tak til familier, venner og kærester, der uden tvivl også har medvirket til, at vi står her i dag. Der har givetvis været tidspunkter, hvor især støtten fra andre har båret os noget af vejen. Og det er derfor en præstation i sig selv at have stået på sidelinjen. Så derfor en stor tak for det. Vi er jo nogle af de første kandidater, der er uddannet på den nye studieordning. Og den nye studieordning har jo især betydet, at praktik- eller klinikophold på hospitalsafdelinger nu udgør en central del af kandidatstudiet. Og jeg er ikke i tvivl om, at reformen her er et kvalitetsløft og en virkelig god beslutning. Med de børnesygdomme, der nu lige følger med i overgangsperioden, men vi har i hvert fald som studerende hele tiden kunne koble det læste pensum direkte op på den kliniske virkelighed. Og det har gjort det mere lige til at tilegne sig den nye viden, og ikke mindst de praktiske færdigheder. De seneste par uger efter embedseksamen har givet en kærkommen mulighed for eftertænksomhed. Der har jo for første gang i meget lang tid været et pusterum med plads til refleksion over den tid, der er forbi, og den tid, der kommer.
Det er jo sådan med livet som med musikken, at det er de indlagte små pauser, der i sidste ende er med til at afgrænse melodien, harmonierne og give det hele mening. Musik som et væld af toner uden pauser er bare støj. Det vil sige uden mening. Og på samme måde er vi i livet nødt til en gang imellem at stoppe op og reflektere over, hvor vi har været og hvor vi er på vej hen, hvis livet, eller for den sags skyld arbejdslivet, skal give mening. I modsat fald risikerer vi, at livet udspiller sig hen over hovedet på os, som et støjfyldt kaos uden mening. Som nye læger står vi over for at skulle arbejde i et presset sundhedsvæsen, hvor et mantra er mere sundhed for pengene, hvilket igen betyder, at mere arbejde skal klares på kortere tid end tidligere, og at alle må løbe lidt hurtigere for at følge med. Kort sagt er de små pauser blevet fjernet. Der stilles derfor i højere grad krav til os om at passe på os selv, ved aktivt at træde et skridt væk fra larmen, lukke arbejdslivets hektiske støj ud, og derved bevare overblikket og meningen. I forlængelse af den økonomiske tankegang effektiviseres der i sundhedsvæsenet på alle parametre, som kan opregnes, registreres og kvantificeres i tal. Ingen tid må spildes. Og på grund af lægemangel er det politisk vedtaget, at vi som læger ikke får alt for meget betænkningstid, før 5-årsreglen fjerner muligheden for at blive speciallæge i Danmark. Effektiviseringstendensen og kapløbet med tiden forplanter sig desuden ned igennem uddannelsessystemet for de kommende medicinstuderende i kraft af fremdriftsreformen, der også fjerner muligheden for at stoppe op og tage sig en af de der nødvendige pauser. I Danmark har der tidligere, eller har det at tilegne sig evner af både faglig, social og kulturel karakter, og dermed blive et helt eller dannet menneske, være en integreret del af det at blive uddannet. Som læger bliver vores arbejdsliv en evig dannelsesrejse, og vores uddannelse ophører i princippet aldrig. I mødet med patienten er det ud over de rent medicinsk faglige, i høj grad de andre almenmenneskelige evner, man benytter sig af. Disse evner tager tid at oparbejde. Det er derfor en skam, at de politiske bestræbelser på effektivisering og målrettighed efterlader mindre plads eller tid til dannelse i uddannelsen. Ordet uddannelse uden ordet dannelse efterlader altså kun ordet ud. Ud, forstået som hurtigt igennem og så ud, beskriver jo kort og godt netop essensen og problemet med fremdriftsreformen og femårsreglen. Men når det så er sagt, så glæder det mig altså også at se, at der fra Aarhus Universitets side i høj grad lægges vægt på dannelse og de almindelige menneskelige evner i lægeuddannelsen. Fra september fordobler Aarhus Universitet optaget af medicinstuderende på kvote 2, angiveligt fordi der er et reelt behov for kommunikative evner og empati hos lægerne. Om få øjeblikke skal vi aflægge det traditionsrige lægeløfte, og det er det her tidspunkt. Den officielle overgang fra studerende til læger, som vi gennem hele studiet har arbejdet hen imod. Lægeløftet er et ritual, der kan føres tilbage til grundlæggeren af den vestlige medicin, Hippokrates, og navnet i sig selv er jo selv nok til at inducere en vis ærefrygt og ydmyghed over for faget. Ritualet markerer også en af de der føromtalte pauser. Og der er rigtig god grund til at ånde lettet op. Nyd øjeblikket og give sig selv et klap på skulderen. Det var ikke længe, før vi udlever den drøm, vi har gået med i snart mange år. Den drøm, der har været drivkraften, når vi har læst os igennem hyldemeter af viden. På den anden side af lægeløftet venter arbejdet i, og det tør jeg godt sige, det allermest spændende felt i hele verden. Meget få begivenheder i vores liv får lige så stor betydning som dagen i dag. Og desuden er vi jo utroligt privilegerede og kommer ikke til at gå arbejdsløse lige forløbet. I arbejdet kommer vi til at få travlt, det er sikkert. Men hvis vi blot husker hinanden på ind imellem at tage et pusterum og på den måde passe på hinanden og bevare meningen, så skal det helt sikkert nok gå alt sammen. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt. Til sidst vil jeg runde af med endnu en gang, og så giver jeg et kæmpe tillykke. Ønsker jeg et fantastisk og meningsfuldt arbejdsliv, og derudover med ordene af filosofen Søren Kierkegaard, kort og godt indfanget med det, jeg her i talen har prøvet at sige, nemlig at livet leves forlæns, men forstås baglæns. Tak.